Kvinder udgør kun 9% af alle ansatte i bygge- og anlægsbranchen. En branche, som kommer til at mangle 17.000 faglærte om 10 år. De seneste 10 år er antallet af kvinder ikke steget. En mindre skarp kønsopdeling af det danske arbejdsmarked kan have klare fordele. En af de 9% er Laura Feline Ebbesen. Hun gør en indsats for at udbrede kendskabet til branchen. Altså, jeg tror ikke, der går en dag, i hvert fald når jeg er på skole, hvor jeg ikke bliver gjort opmærksom på, på den ene eller den anden måde, at jeg i hvert fald ikke er ligesom dem. Jeg hedder Laura Feline, og jeg vil uddanne mig til tækkermand. Og når jeg forhåbentlig bliver udlært, bliver jeg den første kvindelige tækker i 10 år. Jamen, en tækkermand er en, der lægger stråtage, og det er et meget gammelt håndværk. Og det vi gør, er at tage ud til kunderne og lave nye tage. Når man så har lagt sit materiale ud, stråene ud og sat det fast, så bruger man sin skovl til ligesom at klappe det på plads, så det får sådan en helt fin glat overflade. Det er ikke kun i bygge- og anlægsbranchen, at vi ser en tydelig kønsopdeling. Jamen, jeg hedder Stine Tidemann Faber, og jeg er lektor i kønssociologi på Aalborg Universitet. Jamen, det er faktisk sådan, at vi i Danmark har et af de mest kønsopdelte arbejdsmarkeder i Norden overhovedet. Altså, der er en meget klar tendens til, at drenge og piger, når de vælger uddannelse og vælger arbejdsliv, at så sker der en polarisering, og hvor der ligesom er nogle bestemte fag, som unge kvinder søger ind i, og nogle bestemte fag, som unge mænd søger ind i. Ja, yes, den tid, jeg har gået på den jyske håndværkerskole, der har altid været den eneste kvinde i de klasser, jeg har gået i. Og de har været på cirka, tror jeg, 20 drenge mænd. Ja, jeg ved ikke, hvad genskinder. Så har det været mig. Jamen, der er nogen, der synes, det har været altså fedt på den måde, at nu sker der endelig noget inden for diversitet. Og så er der andre, der synes, det er sjovt, der bare er en pige. Og ej, hvor lækkert. og måske... tror jeg, så er nogen, der har set mig lidt mere som bare sådan en gimmick, man havde i klassen, end en reel sådan klassekammerat. Og det er måske ikke sådan den fedeste sådan relation at have til andre, synes jeg. Okay, jeg kommer, jeg viser lige noget. Så vi bruger de her. Så når man laver et tag, så lægger man ligesom et lag ud af strå, og lægger et stykke stangjern, og så bruger vi den der skruemaskine med sådan en lang bit til at komme ned igennem taget. Det er derfor, vi har de her skruer med ståltråd i, som kommer ned i de lægter, der ligger nedenunder. Og det man så gør, jeg skal lige se, om jeg kan gøre det her. Så man forestiller sig, at den sidder nede i træet. Jeg ved ikke, om jeg kan det her. Så kan man ligesom stramme til nedad. Så det er det, man bruger sækkelukkeren til. Jamen, den måde, jeg har oplevet på, at jeg var lidt en gimmick, har været måske nogle af de ting, der er blevet sagt til mig, eller den måde, der er blevet kigget på mig på, eller sådan råbt og huet efter en. For det har de da ikke gjort ved deres mandlige klassekammerater. Altså, hvad har folk sagt til dig? Ja, hvad har de sagt? Men nogle gange, så gemmer man det jo sådan lidt væk, fordi at det nogle gange kan ophobe sig, når man får en masse ting at vide. Altså tit bliver sådan kommenteret på min krop, og sådan, man lige bliver gjort opmærksom på, at man er et andet køn, hvor man tænker, ja, det havde jeg da godt opdaget, det er da ikke nyt info for mig. Men altså, jeg tror ikke, der går en dag, i hvert fald når jeg er på skole, hvor jeg ikke bliver gjort opmærksom på, på den ene eller den anden måde, at jeg i hvert fald ikke er ligesom dem. Kønsopdelingen har ikke kun konsekvenser for de unge kvinder i håndværksfagene. Det er også noget, der kan mærkes i samfundet. Men fra et samfundsmæssigt perspektiv ved man også, at det har enormt stor betydning, fordi at der kan opstå flaskehalse på arbejdsmarkedet. Der vil være nogle brancher, der har efterspørgsel på arbejdskraft. Man ved også, at inden for fagene, på arbejdspladserne, der er der forskellige undersøgelser, der viser, at hvis du har en diversitet iblandt de ansatte, så giver det bedre arbejdsvilkår og et bedre arbejdsmiljø i fagene. Så der kan være mange forskellige grunde til, at man ønsker, at det ikke skal være helt så kønsopdelt, som vi ser det i dag, og som det historisk set har været. Nogen, der kæmper for flere kvinder i håndværksfagene, er organisationen Boss Ladies.
For dem er det vigtigt, at køn ikke afgør valg af uddannelse. Jeg hedder Christina Øager, og jeg er projektleder i Boss Ladies, som arbejder for at bryde med stereotyper og frisætte talent. Og det gør vi, fordi at vi synes ikke, at det skal være sådan, at det er ens køn, der afgør, hvilken uddannelse eller arbejde man skal have, men at det skal være ens talent, der afgør det. Så det er det her, ja, individniveau og kulturniveau, det både handler om at få pigerne til at interessere sig for fagene og vide noget om, hvad man laver på sådan en uddannelse. Hvad laver en tømrer egentlig? Er det noget, jeg kan finde ud af? Er det noget, jeg synes er sjovt? Men så handler det også om at åbne samfundets øjne for, at kvinder selvfølgelig sagtens kan være i byggebranchen, og at de er mindst lige så gode som mændene. Jeg tror, det, altså sådan, det er nok næsten alle de tegninger, jeg har lavet fra da jeg startede i 2018 til nu. Men det er sådan nogle tegninger, vi laver ude i værkstedet, der med tømmerskolen. Og så lægger vi vores tømmer op og streger af på det, og så ved vi, hvor vi skal save henne. Boss Ladies har et ambassadørkorps af kvindelige håndværkere, som deler ud af deres erfaringer fra bygger- og anlægsbranchen. Laura Feline er en af disse ambassadører, og hun håber at kunne hjælpe andre i den situation, hun selv har stået i. Da jeg fik ideen om, at jeg gerne ville gå i gang med en håndværksuddannelse, gad jeg godt, at jeg havde nogen, jeg kunne for det første spørge til råds om de spørgsmål, jeg havde, men også som en slags rollemodel, altså nogen, man kan spejle sig i og tænke, sådan der kunne jeg godt tænke mig at være. Jeg tror, hvis jeg havde haft en kvinde at se op til, ville jeg måske lidt tidligere på min uddannelsesrejse have valgt at gå ind i det her fag, og måske også have startet med lidt mere selvtillid, fordi at jeg ikke sådan hele tiden skulle spørge mig selv, om det her var noget, en kvinde kunne, for det ville jeg jo så have haft et billede på, at det kunne en kvinde godt. Og hvordan ser vejret så ud de kommende dage, Christian Cherry? Kan man med fordel søge ly under sit stråtag?